Har vestlige modehuse som Yves Saint Laurent og Louis Vuitton virkelig nuppet deres designs fra Afrika? Det finder du ud af i den her video. Vestlige modehuse har en lang tradition med at hente inspiration fra hele verden. Tag for eksempel Yves Saint Laurents Afrika-kollektion fra 1967. Dengang var det ret normalt at nyfortolke andres kulturer, og derfor så blev stilen ethnic chic vildt populær. Men den var nok ikke gået i dag. Hvad der er socialt acceptabelt har ændret sig efter flere års diskussion af kulturel appropriation. Og kulturel appropriation, det er altså, når man kopierer et element fra en kultur uden virkelig at forstå eller anerkende kulturens rige kontekst. Som i Yves Saint Laurents tilfælde. Men det kan altså også godt være, at man kopierer fra en anden kultur på en meget upassende måde. Sådan et grelt tilfælde vil være en ret dårlig marketingsituation for et moderne vestligt modehus. Men der er andre tilfælde, hvor tyveriet ikke er direkte upassende eller ulovligt. Som det her, hvor Louis Vuitton lod sig inspirere af Maasai-folket fra Kenya og Tanzania, uden at give dem credit. Da det skete i 2012, kunne Maasai-folket bare se på, mens modehuset løb med æren og pengene. Problemet er, at design først tilhører nogen, når det er blevet deres intellektuelle ejendom. Og det gør det altså svært for oprindelige folk at gøre krav på deres egen kultur, mens modehuse frit kan kopiere fra Afrika, uden hverken at give betaling eller anerkendelse. Er det uetisk? Ja. Ulovligt? Nej. Og ifølge flere kritikere er det ret problematisk. For uden den der anerkendelse, så kan modehuse tjene massevis af gysser, mens de oprindelige skabere får nul og niks ud af deres egen kulturarv. Men det forsøger Maasai-folket nu at ændre på. De har nemlig organiseret sig i Maasai Intellectual Property Initiative Trust. Og dermed så er Maasai-navnet, deres kultur og tøjstil blevet deres egen intellektuelle ejendom. Det betyder, at Maasaierne kan lægge sag ind mod vestlige modehuse, få deres retmæssige kredit og potentielt en god sum penge.